Hej, jeg er Benny One. Velkommen til en ny miniserie på 5 afsnit. Det her, det er Five Nights at Freddy 1. Jeg har min kæreste med her. Jeg skal bare se, at jeg skal lige... Jeg kan mig lidt længere ned. Jeg er sgu da ikke derfor, vel altså. Men I må tæt, så ikke jeg lægger visninger af. Nå, men det kommer så, som vi lige nok skifter med at spille hver dag. Hver dag. Hele dagen. Så jeg ved ikke, om vi skal tage den første nat, eller hvad? Ja. Okay. Ellers dør jeg. Så jeg har prøvet at spille lidt, men det droppede rimelig meget hurtigt. Det var sådan klokken lort om natten, og prøvede at sidde og spille, og det var bare nope. Det er Bjørnebo. Bjørnebo. Det er familiepizzeria, der leder efter nogen, der kan... Skal vi have pizza, egentlig? Nej, lige meget. Nej, ikke lige. Vi skal bare holde vagt med pizzaerne. Jeg vil gerne bare... Nej, men i virkeligheden vil jeg gerne have pizza. Nå. Called a message for you. Hvorfor ringer han så? Det giver ikke nogen mening. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza. Jeg bare hygger med mig selv. A magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached. And the carpets fuck, jeg har brugt meget strøm, man. Blah, blah, blah. Now that might sound bad, I know. But there's really nothing to worry about. Hvad laver vi? Kan vi ikke hvad der man gør? Jamen altså, det går ud på, men det er også den forklarer lige nu. Men er det nattevagt? Ja. Hvorfor går den bare ned i tiden? Det er den der på strøm, eller hvad? Du skal slukke den der, man. Sluk for lam. Sluk alt! Sluk den. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up, they get turned off for too long. Ja, noget med at de kommer, og de stikker ned, og de prøver at stuffe derned i en duk, og alt muligt. Yeah. Det er en kage, der står der. Ja, den er ikke sød. Det er sgu fucking hyggeligt. Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. No. They'll most likely see you as a metal endoskeleton. Hvad er det, tænder det der? Kæver, ja. Stop det. Så sidder jeg på security-kæver, ja. They'll probably try to... Skal se, om der sker noget? Gør det ikke. Hvor er det din, man skal? Now, that wouldn't be so bad. Altså, han sidder og forklarer det nu faktisk, men jeg tror bare, jeg forklarer den, at det var stoppet. Men jeg vil gerne noget på. Det kommer man ikke. Det vil jeg. Det har du ikke lyst til. Jo. Nej. Jo. Nej. Jeg vil gerne noget lave pizza. Det er sgu ikke en flåse. Men de der, de kommer efter en, ikke? Nej, for jeg kommer ikke ud. De kommer hen til en. Nej, hvorfor? Jo, fordi de er bare ikke nogen, altså. Kan jeg ikke bare sige gå? Nå, han har også en kæft forklaret. Okay. Det der sker, det er, at du er her i Freddy's Pizzeria, ikke? Og hvad hedder det? Der sker der nogle mærkelige ting om natten. Fordi at Bjørnebo! Ej, det var slet ikke uhyggeligt. Undskyld. Hvor den klamme den der. Prøv at se, der står bare, hallo Mads, det er jo til fuck you up, you know what? Det ser lidt træt ud. Ja, den der er mistet der, eller hvad? Ja. Du kan ikke bare slukke det. Hvorfor kommer de derind?
De er nogle onde nogen, der bare kan dræbe mig. Nej, hun er ikke! Ej, hvor er den sød. Hvor er den henne? Hvor er vi? Er den herinde? Jamen, tag den ud! Luk døren, mand. Den er lige ved siden af hende. Den er sådan lidt... Den står lige ved siden af hende. Jeg kan sgu ikke lide den. Jeg står bare derinde og hygger sig, mand. Ej, se den lige igen. Hvad var det? Jeg er mest af kontroverende, jo nu. Det var ikke uhyggeligt, det her. Det er det bedste, der er sket for mig. Tag den ind igen. Kan man ikke bare holde alt lukket hele tiden? Hvad er det der kommer på væggen, når du åbner? Hvorfor står den der stadig, mand? Hvor? Hvad? Gør det, så peger med musen. Hvor? Der. Det, der kommer det er den. Lys. Hvorfor? Hvorfor står den der stadig, mand? Skrid med dig, mand. Det er fordi, det er os, der står derinde. Vi er smukke. Han står stadig ikke. Jeg får et anfald lige nu. Hvorfor står han der stadig, mand? Kan man ikke bevæge sig? Jeg vil godt over og sige hej. Nej, det kan man ikke. Nu kommer jeg til at bruge sygt meget strøm. Hvorfor står han bare der, altså? Kan han ikke gå? Fuck, jeg kan ikke engang se ham på kamera. Kan man ikke se dem bevæge sig? Jo, nogle gange så løber en af dem eller sådan noget. Nej, det vil jeg ikke have, den gør. Nu forsvandt han. Jeg vil ikke have, de løber. Hvor bliver han så af? Hvor bliver han af? Jeg ved ikke. Jeg har ikke været der. Det der gør mig mest bange, det er den der lyd, når du lukker det. Hvor er han henne, den kæmpe nar, altså? Han gad ikke mere. Klam om det. Nej. Hvad sker du? Hvad sker der? Kan jeg ikke lave noget pizza? Hvad er det? Oj. Gugung. Ej, jeg kan fandme ikke lide det her, altså. Jeg kan godt. Hvor fanden bliver han af, altså, nu? Nu har han det smuttet. Kylde Rylle væk. Der står Get away from me. Se lige til, når den løber, fordi så skider jeg i bukterne. Jeg skider over det hele, mand. Hvor er den af? Hvor er den af? Det går væk, altså. Ej, der var en. Nej, jeg blev den af. Derop. Nej, ikke der. Hvorfor den samme igen, mand? Hvorfor den så klam, altså? Den er sgu da ikke klam, den nuni. Jeg skal komme væk, skatten. Ej, hvor er det klam, det her, mand. Nej, det er ikke. Jeg prøver også at spille det om natten, ikke? Gå væk med dig, mand! Hvor er de andre henne? Der. Så står ikke der. Nej. Står han der stadig her? Nej, vi har kun 7% strøm tilbage. Er det godt? Det her, det kan jeg ikke klare. Det er godt, der skal spille næste afsnit. Ja, jeg vil gerne være med. Jeg håber, I nød den episode. Hvis I gjorde, så husk at like, ikke? Vi ses meget snart. Du vil. Nej, jeg skal fandme ikke fortsætte. Det skal jeg.